Med appen Fire E-Control kan du vælge faste tidspunkter, hvor pejsen skal tænde og slukke. Før du går i gang, skal du synkronisere pejsen med appen ved at slukke og tænde for pejsen på hovedkontakten og nulstille timeren i menuen i din app. Du kan indstille varmetimeren til alt lige fra 15 minutter til 6 timer. Du kan indstille tiden ved at trykke på menukonet og vælge varmetimer. Vælg derefter timetilstand. Vælg gentag for at bruge samme til- og fratid hver dag, eller vælg dagligt for at vælge en anden indstilling for hver ugedag. Når du har valgt start- og sluttidspunktet ved at trække i håndtagene, skal du vælge høj eller lav varme samt temperatur. Og voilà, tiden er indstillet. Med adaptiv startkontrol forudsiger varmeren, hvor lang tid det vil tage at nå den ønskede temperatur, og aktiverer pejsen op til en time før, så rummet opvarmes til den indstillede tid.